Lad os lige prøve at se, hvad der står omkring det her med medlemsfordele med rådgivningen her. Med ekspertpanelet her. Prøv at lægge mærke til den her sætning her, ikke? Dana har Danmarks bedste online ekspertforum for selvstændige. Det må der være noget til konkurrenceklagenævnet her, var for hulen da. Så det er simpelthen det bedste online ekspertforum for selvstændige. Det betyder, at du får gratis, får relevante svar på alle spørgsmål. Prøv lige at lægge mærke til det her. På alle dine spørgsmål. Du får svar på alle spørgsmål inden for de vigtigste områder. Lad os lige få den med. Det er da smukt. Og så er der sådan noget Dana krisehåndtering. Det er bare et link til en ekstern hjemmeside, til en helt anden virksomhed. Det samme med det her. Det samme med det her. Det samme med det her. Links til eksterne sider, altså Dana Vækst. Det er bare et link til en vækstside, hvor de så er medejer eller medstifter af, ikke? Og læg mærke til, hvordan de overalt skriver Dana foran, ligesom hvis de har brandet de her ting. Og det er det altså ikke, det er bare links til andre eksterne sider, ikke? Andet er det ikke. Lad os prøve at kigge på det med rådgivning igen. Hvad du kan få af rådgivning. Der står altså ingen begrænsninger i den her rådgivning. Så det er jo bare om at melde sig ind og stille en masse spørgsmål. Lad os starte med at kigge på eksperthjørnet. Eksperthjørnet det består så af 5 områder inden for bogføring, markedsføring, personlig revision og salg. Når man spørger eksperterne, skal man så klikke på det her link. Og herinde der kan man så udfylde sit spørgsmål med et emne, en kategori inden for de 5 områder, og så logge ind her. Prøv lige at lægge mærke til designet heroppe, ikke? Håbløst. Dit forum alias er Anonymous. Det kan jeg så ikke ændre. Men lad os kigge på det her såkaldte forum. Opsigelse af flexjobber. Lad os tage den. Den er fra i går af. Og her kan I se, hvordan der står, at det er en anonym person, der er oprettet i 2012. Det er alle personer i øvrigt. Her står der så, at en Jane Axelgaard, hun skriver omkring, hvordan hun skal kunne opsige en person. Og vedkommende her, hun tror måske rent faktisk, at det her det ikke er synligt for alle. Men altså, hun har ikke fyret personen endnu, og nu skriver hun her på en åben væg, at hun er altså ved at fyre den her person. Og så får hun så af svar her, at de ikke kan rådgive om konkrete enkeltsager. Det vil sige, at de kan ikke gå ind i enkeltsager. Og som iværksætter er det jo det, du har brug for. Du har ikke brug for nogen bred viden inden for et bestemt område. Hvis du har det, så får du en uddannelse, eller også så er man på kurser osv. Har man nogle konkrete spørgsmål, det er der, man vil benytte sit forum. Men de svarer altså ikke på konkrete spørgsmål. Så har vi sådan noget som bestyrer på bar. Der er ikke nogen svar på det. Ansættelseskontrakt. Hej Dana, jeg har planer om at ansætte ung pige, bla bla bla. Der lykkes det rent faktisk at svare. Lad os kigge på om en arbejdsplads her. Jeg er en rengøringsassistent, bla bla bla. Når så svarer de her, som vi tidligere har skrevet, og det går man jo ikke ind og læser, kan vi ikke løse konkrete enkeltstående sager i dette forum. Altså her der kalder personaleafdelingen det for et forum, og de tror rent faktisk, at folk kan være inde og læse om, hvad der tidligere er blevet skrevet. Så skriver vedkommende her, det var ikke lige det svar, man kunne bruge til noget, for ifølge andre fagforeninger tager de det ikke så let. Bla bla bla. Nu har jeg modtaget et brev fra Resolut. Overskriften er mødepålæg, og har modtaget brev med øvrigt bortvisning. Kunne I ikke ringe mig op? Og det er så det, der er i den sag. Det var ikke meget hjælp, hun kunne få der. Opsigelse af flexjobber. Vi kan desværre ikke rådgive om konkrete enkeltsager i dette forum, og slet ikke, når det drejer sig om opsigelse af flekstidsansatte.
Okay. Udeblivelse fra arbejde. Bla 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 bla. Dette spørgsmål er besvaret telefonisk. Det er desværre ikke muligt for os at yde konkret rådgivning om enkeltsager i dette forum. Nej. Hvad kan de så efterhånden svare om? Barsel. Nå, det var så et lille spørgsmål. Det var så okay. Direktør privatkontrakt. Og her er der så en Sebastian Schneider, der er områdeschef i Dana. Og områdeschefen, han skriver så herinde og spørger, om han kan få en direktørkontrakt. Han er måske ikke engang selv klar over, at det faktisk er et åbent forum, hvor at hans chefer og så videre kan se, om at han søger sådan en form for rådgivning. Ikke? Han bliver så ringet op, og det er nok kun fordi, at han er ansat i Dana, at han vil blive ringet op, ikke? Og få den service. Ansættelse. Så er der så en person, fyring under sygdom. Lang spørgsmål. For at undgå misforståelse gør det klart, at vi ikke er en del af Dana, men er en selvstændig virksomhed, der hedder Personaleafdeling ApS. Vi har et samarbejde med, hvor vi besvarer korte personalejuridiske spørgsmål. Det fremgår så ikke nogen steder på deres hjemmeside. Vi kan heller ikke modtage e-mails og dokumenter, bla bla bla. Kundeklausul. Denne side bliver brugt til at stille og besvare korte spørgsmål inden for personalejura. Og vi kan slet ikke modtage e-mails eller noget som helst andet i det her forum. Lad os lige tage den med, ikke? Jo. Læg mærke til her på eksperthjørnet, der er ingen steder, hvor du kan søge. Du kan ikke sortere på emne, du kan ikke søge på dato eller noget som helst andet. Det vil sige, at du enten skal klikke det hele igennem for at finde svar på de spørgsmål, eller også skal du så skrive til dem og afvente det her korte svar, hvor de så svarer, at de ikke kan svare på enkelte tilfælde. Ikke? Og læg mærke til her, der er ikke nogen sorteringsknap, der er ikke nogen søgefunktion eller andet, sådan, så du kan søge i resultaterne. Det vil sige, at det her det er altså fuldstændig... Du kan ikke bruge det til noget, fordi at du kan ikke sidde og læse alt det her igennem med 10 indslag per side, og så skulle finde et svar inden for et område. Der står for eksempel opsigelse. Der er ikke noget andet, nogle andre korte beskrivelser af indlægget. Ikke? Et fuldstændig udueligt værktøj.